Når man til daglig snakker om grøn teknologi, er affald sjældent det første, man tænker på. Men det er en vigtig del af løsningen på klimaproblemer. Firmaet her, det hedder Biovækst, og det vi laver heroppe, det er, at vi modtager organisk dagrenovation for husholdningerne. Vi modtager affald, hvor det enkelte hus har sorteret en organisk del fra. Det er den, vi modtager. Resten, det kan så være glas og papir og en brandbar fraktion, det modtager vi ikke. Så vi modtager den her organiske del af affaldet fra almindelige husholdninger, og det tager vi ind, og det laver vi biogas og kompost ud af, kort fortalt. Normalt så smider man sit affald på lossepladser i store bunker, eller graver det ned, og så får det lov at ligge der. Og faktisk sker der det udvikler metan efterhånden. Nogle steder prøver man at suge det op med et sugerør og brænde det i en motor, og andre steder damper det bare op i atmosfæren som drivhusgasser. Det er en rigtig dårlig idé. I Danmark gør vi dog noget ved affaldet normalt. Vi brænder det meste af det. Også det organiske del, som indeholder 70% vand. ICAN-systemet, det bygger på biologiske processer, hvor vi modtager affaldet, hvor 70% er vand. Vi tager det ind og laver en forrådnelse, som er en biologisk proces, og får dannet metan. Og vi laver en kompostering, som også er en biologisk proces, og kommer ud med et slutprodukt, som er kompost, som vi kan føre tilbage til landbrugsjorden. Og den helt store fordel, det er, at vi bringer næringsstofferne tilbage igen, i stedet for at vi deponerer dem på lossepladser, eller brænder dem og får en askefraktion, man ikke kan bruge til noget. Når vi modtager affaldet udefra, så kommer det ind med lastbiler. De har typisk 2 rum. Den ene del, det er det organiske affald. Vi modtager, det tipper de af ind i vores modtagehæld. Den anden del kører de over ved siden af til deponering eller til forbrænding. Når vi modtager det her affald, så noget af det er rent organisk, andet ligger i plastikposer. Det vil sige, at noget af det kan vi bruge, og noget af det kan vi ikke bruge. Derfor laver vi en forbehandling. Når vi laver den forbehandling, så åbner vi først plastikposerne i en stor screener, kalder vi det. Det er en maskine, der kører langsomt rundt, og hvor der er nogle fingre, der river poserne op. Når vi så har åbnet poserne, affaldsposerne, så kører det ind i en stor tromle med huller i. Det, der falder ned igennem hullerne, det er 80 mm huller. Det er den del, vi bruger til at lave biogas på. De større dele, som falder ud i den anden ende, det er typisk plastik og mælkekartoner og glas, og det kunne være fjernsyn og andre ting, hvad folk har smidt i deres organiske affald, som de egentlig ikke må. Så har vi den her fraktion, som er den organiske del. Og det er typisk 80-90% af det affald, vi får ind, det er den organiske del. Det blander vi med noget strukturmateriale fra haveparkaffald. Når folk har lavet deres havearbejde og afleverer på genbrugspladserne, så modtager vores nabo heroppe, der hedder Novoren, det her haveparkaffald. Det knuser de, og den grove del af det, det bruger vi som strukturmateriale. Det blander vi med vores affald, som er noget lidt smatte noget. Og vi blander det, fordi vi skal delvis have væske til at komme ned igennem affaldet, og vi skal delvis kunne kompostere det. Når vi så har blandet affaldet med strukturmateriale, så lægger vi det ind i nogle store betonkasser eller bokse, som vi kalder procesmoduler. Og inde i de procesmoduler, der har vi 2 behandlinger, eller 2 faser i vores affaldsbehandling. Den første, det er den del, hvor vi laver biogas. Der lukker vi en port ind til boksen, og der bliver iltfrie forhold derinde. Og vi har et system, hvor vi sprinkler væske, som vi kalder pergolat, ned igennem affaldet. Når affaldet ligger derinde uden ilt, så rådner det. Det er en hydrolyse, og det bliver surt. Og de nedbrydningsprodukter, der er, som kan opløses i væske, de bliver ført med væsken ud igennem bunden og drænet fra. Og fra afdræningen, der bliver de ført over i en biogasreaktor. Det er en stor tank, hvor der bliver lavet biogas. Væsken kører rundt i det system. Den kører over til biogastanken og afgiver sine næringsstoffer til biogasprocessen, og der bliver dannet metan. Og fra tanken, biogastanken, når det er afgasset, kører det så tilbage til affaldet og bliver vasket igennem og beriget en gang til. Og så kører den samme væske rundt her, og det gør den i princippet i årevis. Det er den samme væske, vi bruger. Vi har ikke overskud eller underskud af væske. Hov, stop lige der. Nu bliver det da vist lige lovligt langhåret. Signe, vi har brug for en tegning. Ja, Christoffer, du tænker nok,
Hvad katten er det her hydrolyse egentlig for noget? Hydrolyse er, når der er et stort molekyle, som reagerer med noget vand, og så bliver spaltet til nogle mindre molekyler. For eksempel har vi vores affaldsmodul boks, hvor vi har vores affald. Her bliver der sprøjtet noget væske ud over vores affald, og væsken den siver så ned igennem, hvor at den bliver opfanget af nogle huller, som leder den ned igennem nogle rør. De rør leder så væsken ned i vores biogastank, og her får væsken så lov til at ligge, og fra væsken bliver der så dannet vores biogas. Gassen bliver dannet af bakterier nede i væsken. Bakterierne omdanner kuldioxid og brint til metan og vand. Og det er så metanen, som vi er interesseret i, og den vi kalder biogas. Tak, Signe. Så er det i hvert fald på plads. Nå, tilbage til Bjarne. Det var den første fase, biogasfasen af affaldet, når det ligger inde i de her betonbokse. Den næste fase, det er en komposteringsfase. Kompostering betyder en aerob, det vil sige, det er med iltnedbrydning af organisk materiale. Så vi suger luft igennem affaldet inde i boksene med nogle ventilatorer, og når der kommer ilt ind i affaldet, så starter komposteringsprocessen af sig selv. Det bevirker, at det bliver rigtig varmt. Komposteringsprocessen udvikler varme, det når op på 70-80 grader. Det vil sige, smitstoffer, patogener, de bliver slået ihjel, og vi får lavet det, vi kalder en hygienisering. Affaldet ligger 3 uger til kompostering inde i de her betonbokse. Når den periode er overstået, så åbner vi boksene og tager affaldet ud og ligger i nogle eftermodningsbokse i 6 uger. Det ligner de andre bokse, de er bare ikke lukkede. Herude, der blæser vi også luft igennem og færdiggør komposteringen. Det færdigkomposterede affald og materiale, det er således stadigvæk en blanding af organisk husholdningsaffald og strukturmateriale. Men det er nedbrudt, og der er fjernet en masse organisk materiale. Når det så er eftermodne, som jeg nævnte før, i de her 6 uger, så er det klar til den færdige behandling. Og det foregår i en stor tromlesorter, hvor man i en stor tromle med huller på ca. 10 mm kører al komposten igennem. Den fine del, som falder ned igennem hullerne, det er komposten. Og den grove del, som kører fra, det er strukturmateriale. Og herfra der suger vi så plastik med ligesom en stor støvsuger. Og til sidst så får man faktisk et ganske rent produkt ud, som er vores kompost, og som indeholder en masse næringsstoffer, som man kan køre ud på landbrugsjorden. Og så er cyklus sluttet, fra vi har produceret fødevarer på landbrugsjorden, hele vejen igennem processen, til vi kommer nogle af næringsstofferne tilbage til landbruget i form af kompost. Kort sagt, så er Icon-teknologien en proces, hvor vi laver affald, noget vi normalt smider på lossepladser, om til en livsnødvendig ressource.